Så blev det dag 9, og vi har overnattet på Bodø Sjø Camping, lige lidt uden for Bodø. Solen skinner, og der er gang i Ikefloden derude, som lader med en 300 watt, og vi skal lige til at gøre klar til morgenmad. Og så skulle vi have været til Lofoten her fra Bodø, men det kunne ikke lade sig gøre, for der var ingen ledige billetter. Så nu prøver vi at køre nordpå, og så ser vi, om vi kan finde en anden færgeforbindelse lidt længere op nordpå, fordi vi vil til Lofoten. Det er planen. Men det kommer vi tilbage til. Nu skal vi have morgenmad. Så er der gang i aftensmaden. Spejlæg og en kødgryde med noget flæskekød og ris. Og det er, hvad er der, 24 grader? Ja. Dejligt. Så er der mad. Tak til kokken. Lige nu. Vi er her nordskråt. Ja. Vi har været i Engeløje, kørt den hele vejen rundt. Og så kørte vi først lidt tilbage. Det var ikke lige vores principper. Men det gjorde vi. Og i morgen, der havde vi tænkt os, at vi skulle sejle herfra og så til Svolvær. Men den er fuldt booket. Så vi kører op og tager fra Bones, eller et eller andet. Bones, ja. Bones op til Lødingen. Ja. Og så kører vi ud kun til Svolvær, fordi vi vil ikke helt herud på Lofoten, fordi der er alt for mange mennesker, siger de. Alt for mange turister. Og så går det til Narvik. Og efter Narvik, Tromsø. Måske helt til Tromsø. Og så er der en rigtig, rigtig lang tur, fordi så er det Nordkap næste stop med måske med en overnatning undervejs. Vi skal til Alta. Nå ja, vi skal via Alta, ja. Ja, fordi der er noget, vi skal se. Lige nu, der nyder vi det her. Hvad er klokken? 8:45. 8:45.